Jeg synes egentlig altid, at Skov-gruppen har været en socialt ansvarlig virksomhed, der gerne vil give noget tilbage til samfundet. En meget stor del af vores kunder kommer ud af, fælleskassen af det offentlige. Og det har bare altid været naturligt for os at tage socialt ansvar. Det kan være udsatte, nu kører vi diversitet for unge kvindelige lærlinge, og der har også været andre ting. Verdensmål nummer 8, det ligger sig meget op i vores evne til at skabe rummelighed i virksomheden. Der er sådan set ikke så meget arbejde, vi har lavet på nuværende tidspunkt, for det har vi altid gjort i Skov-gruppen. Men vi ønsker at synliggøre det, og vi ønsker at måle mere på det og følge op på det årligt. Blandt vores funktionærer er der plads til flexjobber for det første. Det har vi skabt rum til, og dem har vi en del af ansat. Ude på vores byggepladser, der gør vi meget ud af at benytte vores byggepladser som et sted, hvor folk uden for arbejdsmarkedet kan komme ind og kan komme i jobprøvning blandt andet, for at få en fod ind i håndværkerbranchen. Det kan de både være tjent med, og vi kan også finde fremtidige lærlinge, så det kan vi også have meget ud af.